Aflæg din ondskab. Derfor skal I aflægge al ondskab og al svig og hykleri og misundelse og alle mulige former for sladder og som nyfødte børn hige efter ordets uforfalskede mælk, for at I ved den kan vokse op til frelse, så sandt I har smagt, at Herren er god. Kom til ham, den levende sten, der vel er varet af mennesker, men udvalgt og kostelig i Guds øjne, og lad jer selv som levende stene opbygge til et andligt hus, til et helligt præsteskab, der bringer åndelige ofre, som ved Jesus Kristus er velbehagelige for Gud. 1 Pet. 2:1-5. Aflæg det du her ser. Hold op med det. Stop med det og lev du nu det hellige liv uden de ting i dit liv, lad dig i stedet for opbygge som en af de levende stene i fællesskabet. Amen.